Så bliver det jo ikke til noget, hvis ikke du holder det ved lige. Kan vi få et nummer? Det er jo standardmundstykke, der hører til den her. Ej, ved du hvad? Prøv lige at komme. Prøv at se, hvorfor jeg vaskede den der i går. Prøv at holde op med at filme, når jeg står og taler til dig. Prøv lige, så tjek lige, hvor ulækkert det der er. Ja. Der er ikke noget ulækkert i det. Det er Må I se. Der er belægninger på kanten. Giv mig mit horn. Og så tager det her i stedet for. Skal jeg vise dig, hvordan man spiller? Så du bare se her. Nu skal du bare se her, Niels. De kællinger, de tror, fordi de har lært at sige røv på latin, at de så kan noget. Og se, hvad det her det er. En oliesi. Så du bare se her. Tak for det.